Prøv lige at stikke den ned der ved hullet. Her. Ja. Og ovenover, så ser det lige sådan ud her. Ja. Det er jo næsten en 5-6 meter afstand til. Har du fået den der, hva'? Ja. Hvad ser du? Hele vejen der. Ja. Kønt er det ikke. Nej. Men det må